I har været til Limonekop i efterårsferien. Hvorfor har det været en god oplevelse? Det ved jeg ikke, altså. Det har bare været mega fedt. Og hvad er det, der har været så fedt? At spille mod et eller andet land. Hvad synes du, der har været fedt? At score mål. Hvor mange har du scoret? 4. Hvad har I lavet, når I ikke har spillet fodbold? Trænet og hygget. Været i pool. Hvad synes du om fodbolden hernede? Har I spillet rigtig godt? Ja, yeah. Vi har fået nogle gode forsvar på midtbanen. Angreb, det har været rigtig godt. Hvad har noget af det bedste været ved Limonekop? Fodbold. Fodbold, ja. Yeah.